Jeg skal vise... Nej, vent. Prøv igen. 3. Nu starter nu. Kør. Hej Jan, jeg skal vise tangentlinjens ligning, og det er den her ligning, der jeg skal bevise. For at bevise den, så starter jeg med at tegne en funktion. Jeg kalder bare min funktion af x, som er en parabel. Dernæst tegner jeg en tangent. Fin tangent, som du kan se. Det krydser i det der punkt der. Så har jeg min x-koordinat til det her punkt der. Det hedder x 0. Men når jeg har min x-koordinat, så har jeg jo egentlig også min y-koordinat. Fordi så var mit x0 ind i funktionen af x. Således at funktionen af x0 er min y-koordinat. Dernæst så skal jeg have et andet punkt på den her linje, for at kunne benytte den her formel her. Og mit andet punkt, det kan være bare y, x. Eller jeg ved hvad, det skal nok bedre, hvis jeg gør det omvendt. Så det er x, y. Godt så. Dernæst så indsætter jeg bare de her værdier her i den formel her. Så jeg får a er lige med. Mit y2, det er y minus mit y1, det er funktionen af x i 0. Dernæst så skal jeg have mit x2-værdi, som er det x, jeg har herovre. X minus x0. Og da definitionen på sådan en tangent her, det er vores differentialkoefficient, som hedder funktionen af x 0. Kan jeg sådan set bare strege mit a ud her og skrive funktionen af x 0. Dernæst er det sådan set bare regneri. Og det jeg så gør, det er, jeg ganger for at få isoleret y, så ganger jeg med den nederste, eller med mine nævner her. Således det kommer til at se sådan med funktionen af x 0, x minus x 0 er lige med y minus funktionen af x 0. Okay, nu skal jeg så bare helt isoleret y, og det gør jeg ved at plusse det der på begge sider. Så jeg får y er lige med funktionen af x 0, x minus x 0 plus funktionen af x 0. Og som man kan se, så er det der det samme som det der, ergo er den bevist.